Så er vi tilbage med to nye gæster. Den her gang der har vi Britt Schack Hansen og Helge Halskær med os, og de er kommet for at fortælle om oplevelsesdagen. Velkommen til jer to. Tak skal du have. Først og fremmest oplevelsesdagen med jeres ord. Hvad er det for noget? Jamen, det er jo simpelthen en dag, hvor at den 7. april, hvor man kan komme og opleve, hvordan kost og motionsformer, anderledes motionsformer, kan hænge sammen, og hvordan det kan skabe bedre livskvalitet i hverdagen. Okay. Det behøver jeg jo ikke at spørge til, hvorfor det er vigtigt, fordi det ved vi jo efterhånden alle sammen, at det er vigtigt. Men hvad er det, der kommer så til at ske på den her dag, som gør, at det bliver rigtig spændende at deltage? Jamen, det er jo det, at vi er tre foreninger, som har sat et program op i samarbejde med Vindrosen, De Frivillige Hus og EUC Vest. Og vi starter egentlig dagen med smagsprøver. Og, det lyder godt. Ja. Og det er eleverne ude på EUC Vest, som har været så rare, at de vil prøve at lave noget spændende til os, som både er sundt og energirigtigt. Mm. Så det glæder vi os til at få smagsprøver på. Ja. Og det starter kl. 13. Det starter kl. 13. Og det er da simpelthen det allerførste, der sker på dagen. Den syvende. Ja. Den syvende. Men nu nævnte du, at det er tre forskellige foreninger, der i samarbejde med Vindruten og UC Vest har lavet det arrangement. Hvad er det for tre foreninger? Jamen, det er jo Osteoporoseforeningen og Læring for Livet og Aktive Kvinder i Esbjerg. Okay. Ja. Og hvad for en af dem er du for? Ja, det er så den sidstnævnte. Den sidstnævnte? Ja. Aktive Kvinder? Ja. Okay. Og hvorfor er nu Aktive Kvinder gået ind og vil være med i det her arrangement? Jamen, vi synes simpelthen, at det er noget, som vedrører os alle, og vi har i vores forening 175 kvinder, som jeg er helt sikker på vil bakke op om det her. Ja. Ja, og det som sagt, det vedrører jo alle kost og motion. Jamen så, ja. Absolut, så ja. Absolut. Nogle af de her foreninger, det er ikke alle mennesker, der kan tåle alle typer mad. Bliver der taget specielle henhold, hvis jeg nu for eksempel ikke kan tåle sukker? Bliver der taget henhold til det? Altså, vi har opfordret i hvert fald de her kokkeelever til at netop at tænke på, at der både kom nogen, som har diabetes, eller nogen, der har hjertesygdomme, og netop også, man kan sige, Osteoporoseforening, det er knogleskørhed, og der er det vigtigt med kalk og sådan noget. Så når de prøver at tænke ind i om sådan nogle smagsprøver på forskellige typer af mad, som er, man kan sige, ernæringsrigtige i forhold til forskellige målgrupper. Okay. Så det vil være lidt af hvert, og de vil nok også på at ramme noget, som endelig vil være godt for alle. Ja. Det synes jeg lyder super fedt. Hvad tid var det startede? Det starter kl. 1. Kl. 1? Og vi har sådan, ligesom sagt en time til smagsprøver, fordi vi forventer, at der kommer mange. Ja. Så det bliver sådan at hygge sig lidt med det. Og når den time så er overstået, hvad skal der så ske? Jamen, så skal vi jo høre foredrag. Og der har vi fået fat i Jerkvæl Langer, som er videnskabsjournalist og læge. Og mange kender ham fra radioen og Godmorgen Danmark. Og jeg tror også, han skriver i et af ugebladene. Mm. Ja. Så okay. Jeg tror, at han er ret kendt. Ja, ja klart. Men hvad skal han tale om? Hvad skal vi lære? Ja, altså vi har bedt ham om, at han holder det foredrag, som han jo har gjort andre steder, der hedder Det gode liv, lev 14 år længere, som vi synes passer ind i det her arrangement. Okay. Ja. Og det skal vi ikke løfte sløret for meget for, hvad det så dækker over? Nej, skal vi ikke. Nej, det synes jeg så er i orden. Der skal være noget. Der skal vi komme ind ved det. Det mange har oplevet ham, og synes, at det er meget inspirerende at høre og få noget der. Ja. Så. Kommer det til at koste noget, det her arrangement, altså, eller gratis adgang? Det koster. Billetterne koster 100 kroner. Okay. Og det er næsten kostpris. Altså, der skal komme rigtig mange for, at det kan give overskud. Okay. Kan det jo rundt. Ja. Jamen, men det giver også god mening med en dygtig foredragsholder og god mad og sådan nogle ting.
så skal det jo koste nogle penge. Ja. Men 100 kroner? 100 kroner, ja. Det var det, det kostede? Ja, ja. Så er man... Man kan sige, kost, eller man får nogle smagsprøver, og man hører det her foredrag, så vil der også være nogle, hvad man kan høre noget om, nogle motionsformer og prøve det. Og der kommer Grete fra Osteoporoseforeningen og fortæller om sådan en ny motionsform med nogle smoothie-ringe. Mm. Og vi har Juliane Garcias, som kommer og giver nogle, fortæller eller viser, hvordan man kan danse zumba. Så der kan man prøve at få sådan nogle sanseprøver på zumba, så alle, der er derude, får mulighed for at prøve det, hvis de har lyst. Altså, det er sådan en halv times tid til sidst, ikke? Sådan lige på, at vi lige kan rejse os op og bevæge os lidt og prøve det. Det er jo blevet meget ind med det her zumba her. Ja. Så det synes vi, det var en fin, man kan sige. Ja, det var oplagt at tage det med. Men er det sådan, at man ender med, at næsten skal have sit træningstøj med, når man skal ud og få det? Nej, det er ikke nødvendigt. Altså, ganske almindeligt. Ganske almindeligt tøj, ja, man kan... Ja. Okay. Det er ikke sikkert, man når at få sved på panden. Nej. Bare lige for at prøve det. Ja, det er sådan lige at prøve det lidt, hvis man har lyst. Ikke? Yes. Og så er vi så heldige, at Gert Jacobsen fra Esbjerg Pianist vil komme og spille. Så der er sådan lidt underholdning under programmet og sådan noget musik, vi kan høre. Og det er jo sådan også især, der er en pause midt i det hele, hvor at... Vi har 14 foreninger, som vil have nogle stander, og hvor man kan komme og få en snak med dem fra foreningerne og høre, hvad de går og laver. Okay, hvad er det for nogle foreninger, som vi kommer til at kunne opleve? Der er blandt andet Diabetesforeningen og Hjerteforeningen. Ja, og Depressionsforeningen og Brobyggerne. Ja. Og så er der Mentornetværket her fra Esbjerg og Varde. Nukoline. Nukoline, ja. Og Psoriatisforeningen og Røde Kors. Ja. Der er også Ældresagen og Tislerne, Kræftforeningen Tislerne. Og Hjerteforeningen, tror jeg, du nævnte, ikke? Ja, tror jeg. Der er 14 i alt. Der er 14 i alt i hvert fald. Som nu så jeg, at I kiggede ned. Det er simpelthen programmet, vi skælede lidt til. Ja, det er. Ja. Og der står de så. Hvor kan man rekvirere sådan en fin folder her? Jamen, det kan man i Vindrosen, de frivilliges hus her i Esbjerg, i Teglværksgade nummer 1. Hmm. Der ligger lige ved tobakken. Så der kan man komme og få den. Den ligger også rundt omkring på biblioteker og i borgerservice og ligger rundt omkring i byen. Men man kan også selv gå ind og man kan sige, tage den, se den på vores hjemmeside. Det er vindrosen-huset.dk. Ja. Der ligger den på forsiden, så kan man læse den derinde, eller man kan godt kopiere den. Printe den ud. Hvor køber jeg billetten hen? Er det kun nede på Vindrosen? Det er kun på Vindrosen. Okay. Ja. Det er det, der sker. Det er det, man skal holde sig til. Ja. Og det er simpelthen i denne uge her og i næste uge til og med torsdag. Ja, den 31. marts. Den 31. marts, der er det sidste. Der er det sidste dag. Ja. Fordi de her kokkelever, de skal lige have lidt tid til at planlægge, hvad de skal have købt ind, og hvad der skal laves med. Så. Men altså, vi har åbent i Vindrosen fra kl. 10 til 16, mandag til onsdag, og torsdag har vi åbent til kl. 18, så er det fra kl. 10 til 18. Og jeg tror, det er væsentligt at sige, at man kan ikke købe billet på EUC Vest på dagen. Nej. Det er, vi skal ligesom... Okay, kende. Så man kan ikke komme ind... Nej, det er ret væsentligt. Ja. Jamen, det er selvfølgelig sandt. Men hvis jeg nu så har billetten, kan jeg så finde det? EUC Vest er jo rimelig stort sted. Ja, men vi har adressen. Jeg tror, adressen står på billetten, faktisk. Hvis, ja, det gør den også, Er det ikke Spangsberg Møllevej 72? Nummer 72, ja. Og så vil det også være markeret med nogle flag og noget. Vi skal nok vise vej. Åh, det lyder godt. Det glæder mig til. Ja, simpelthen, man kommer ind af hovedet en gang, så har de sådan en stor sal, der hedder Teknodromen, hvor vi vil være inde. Så. Men vi vil stå og tage imod ved døren, så folk kan finde vej. For det er rigtigt nok, at EUC er stort. Det er i Esbjerg, der er det. Det er helt sikkert. Spændende. Jamen, det synes jeg lyder som en rigtig, rigtig spændende arrangement med
Også det der med, nu, hvis nu ikke alle, der ved, at flugeline var for noget, for eksempel, eller hvad brobyggerne laver, så kan man også komme ud og lære en masse mere om det. Ja, det kan man. Ja. Det er helt sikkert. Super. Ja. Nu, lige her til sidst, kunne jeg godt tænke mig, at I lige gav mig et par af de der gode grunde til, hvorfor at, at jeg skulle tage ud og hvorfor folk, der, som sidder og ser med, skulle tage ud og opleve det. Måske kunne man få øjnene op for, at der er en mulighed for at ændre sin hverdag til noget bedre. Ja. Altså både det, at man kommer ud og er sammen med andre mennesker, og man får øje på forhåbentlig en motionsform, som man kan bruge til noget. Ja. Og der tænker jeg jo ikke mindst på Zumba, fordi det er jo til alle aldre. Det er sikkert mest. Og maden er jo også vigtig lige at få øje på. Det er også sandt. Ja. Har du noget at tilføje på det? Nej, det er det. Altså komme altså få noget inspiration, og prøve det at få noget energi sådan en dag. Det er jo en forårsdag, og man ligesom kan blive inspireret med både kost og motion og samværet med andre og møde. Ja. Så det er en rigtig god lejlighed til at prøve at få noget inspiration. Ja, glimrende. Altså, jeg glæder mig til at deltage, det må jeg sige. Det gør vi faktisk også. Ja, det kan jeg bedst forestille mig. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I ville komme her og fortælle om det. Det var rigtig godt. Tak, fordi vi måtte.